今はこっかな、リリが。Så vi kan finde en anden gang. Kom ind i den. Sådan ser den ud deroppe i. Man kan ikke komme ind i den. Så... Døren er nu blokeret med sand, så der kan vi ikke komme ind. Et eller andet for altid. Nå. Altid ung. For immer jung. En leben lang. Så skal vi se næste bunker. Kom ind i den her. Pas mit øje. Jamen, kan man komme ind i den? Sand. Den er lidt separat. Men ja. Vil du igen? Jeg kunne også lade være. Eller ind. Kunne du gå forleden? Ja. Ej. Ja. Kan vi komme ind her? Ej, vi går kravle lige igennem. Går du? Jamen, jeg er da vildt fange. Hvor? Jeg skulle da ikke se noget. Wow. For herude, der kan vi ikke komme. Det er sjovt. Ej, okay. Den går bare. En blindgyde. Han er lidt skæv. Prøv at se. Ja.
Ja da, hvis du kan holde balancen derovre. Så. Hej. Hej. Ja, der må vi have faldet ned her. Ja. Det var sanden til, det har jeg. Hej. Så jeg er bange for, at vi skal ud igen. Kuk, kuk. Ja. Ja. Og jeg kan jo ikke se noget. Nej, jeg kan jo ikke komme ind. Jeg tager det her. Nå, det er jo bare sådan en kuppel. Det er lidt skidt af mig herinde. Bæv! Og jeg gik forbi det første rum. Hvad var der herinde? Så kan vi lige råbe til hinanden der. Mere kaffe! Jeg har fået nogle øl hernede. Ej, den trapper den op. De er ikke særlig sjove. Det var lige så en fin række. Har du været her før? Nej. Jeg har ikke været her før. Nej, det var bare sådan en hul. Et hul. Den kan ikke så meget. Kuk, kuk. Kan du gætte, hvad det er? Det er en lille bunker. Faktisk ikke, hvad der står. Det er da flot. Ja, de er det. Ah, der er en kæmpe opgave. Ja. Så har der været en dør, der er engang lige lukket til. Okay.
skorsten og pejse, send mig ud på rejse. Det er forkert. Okay. Men hvor var hullet hen? Skorsten? Ja. Vi kunne ikke finde skorstenen igen. Og det var deroppe, vi kom fra. Og skal derovre.